Bare hop op på en, så bliver du glad på ingen tid. Jeg tror, du vil kunne lide det. En som forladt et tomt og koldt palads, hjemsøgt af rungende latter. Du trådte ind med dit latter milde sind. Mit hjerte fyldtes af glæde. Det er helt forkert. Jeg har dig, solstråle.